Nu er tiden løbet fra mig, og jeg kan ikke nå at få skåret min figur i dag, så jeg er nødt til at gemme den, så jeg kan arbejde videre med den en anden dag. Så for at gemme, så jeg kan arbejde videre en anden dag, så skal jeg op i øverste venstre hjørne og trykke på File og vælge Save As. Og der skal jeg ind i drop-down-menuen og gemme enten på en USB, som den her går ind på, og der skal jeg give den mit navn og klasse, eller jeg skal ind i drop-down-menuen og vælge at gemme på mit personlige netdrev. Så kan jeg nemlig finde den fra alle computere på hele skolen. Så nu vælger jeg at kalde den DC Cat, og så trykker jeg gem. Nu er min nøgleringsfil gemt på mit personlige netdrev, og uanset hvilken computer jeg logger på hele skolen, så vil jeg kunne finde den fil igen. Men det vigtige er, at jeg gemmer et sted, hvor jeg kan finde den igen, navngiver filen med noget, jeg kan huske, og jeg vælger File, Save As, og lige holder øje med, hvor er det, den vil gemme henne.